Hej, mit navn er Holger Abbegaard, og velkommen til denne her video, der handler om energi. Tænker du nogensinde på, hvad der tager din energi, og også hvad der giver dig energi? Det kan være specifikke opgaver, det kan være oplevelser, aktiviteter, som enten tager eller giver os energi. Det kan også være bestemte mennesker, som enten tager din energi eller giver dig energi. Du har sikkert prøvet det før, at man har været sammen med nogle mennesker, og man kommer hjem, og man bare føler sig bare energi for lette, eller man har sat sammen med et par personer, som har været sjovere og sørget for, at man har fået tanket masser af energi ind på sin konto. Og det er svært at undgå opgaver, som vil tage ens energi. Og det gør sig også gældende med mennesker. Jeg tror, mange af os godt kan være enige om, at der er flere af de opgaver, vi har i løbet af en dag, der tager vores energi, end de rent faktisk giver os energi. Vi mennesker, vi har en energikonto, hvor vi enten kan sætte energi ind, der kan også hæves energi fra den. Og kunsten den er her selvfølgelig at sørge for, at vores energikonto, den ikke kommer i minus. For kommer din konto nu i minus, så kan vi som personer have svært ved at bevare fokus. Det vil sige, at vi kan have svært ved at være der for andre mennesker, for eksempel vores børn, ægtefæller med videre. Vi kan også have svært ved at bevare fatningen i nogle specifikke situationer. Så prøv at starte med at danne et overblik over, hvad tager din energi, hvad giver dig energi. Prøv at skrive tingene ned, som de kommer. Hver gang du mister din energi, og hver gang en oplevelse eller et menneske har givet dig energi. Prøv at se, om du kan sætte henholdsvis plusser og minuser ved den. Alt efter hvor meget energi du mister, og også alt efter hvor meget energi de forskellige ting, de giver dig på din konto. Efter noget tid, så har du sådan et lille overblik over ting, som enten stjæler eller giver dig energi. Og som tidligere omtalt, så handler det selvfølgelig om, at din energikonto, den hele tiden er plus. Så prøv at se, om der er nogle af de her energikrævende ting, som du helt kan give slip på. Om du kan gøre mere af de ting, og måske være sammen med mere af de mennesker, som sørger for, at du rent faktisk får energi sat ind på din konto. God fornøjelse.